Godmorgen og velkommen til. I dag er vi på Guns Up Front. Velkommen til GibberCraft TV. Vi er i dag taget til GunterCraft for at besøge de forskellige YouTube-verdener, som vi ikke er en del af, men som vi har lyst til at kigge på. Som vi vil gøre over en række episoder. Ja, så Ben. Sophie, skyd lige gang. Lad os gå til... Okay. Godt så. Lad os lægge ud med Husum. Okay. Vi handler først. Så, ja. Så vi bevæger os afsted. Ja, kan du se det her? Det er min mikrofon. Ja, det er en flot mikrofon. Den bedste mikrofon. Så vi bevæger os afsted. Okay. Så jeg gætter på, at vi skal igennem Ostepotamen. Ost. Åh, lag. Download Ubi Sauce Pack. Ben. Making request. Du er blevet... Blivet af min kære. Okay, hvad står der hernede? Okay, det er bare tilbage. Så du viser rundt i Husum. Hvor er du henne? Jeg er her. Okay, der er du. Så det vi ser her er jo tydeligvis Husums verden. Jeg har meget pænt. Jeg havde faktisk regnet med, at den blev transporteret til et sted hen, hvor de havde bygget et eller andet. Men det kan også være, at Husum ikke har lavet det endnu. Det må vi ikke... Ja, det kunne godt være. Det kan også bare være, at vi ikke har fundet det endnu. Det kan også være, at man skal ned og spille i den her... Det, jeg ved ikke, hvordan det går. Jeg er også meget forvirret lige nu. Jeg havde også bare regnet med sådan... What? Okay, vi tager tilbage til portalen. Okay, hvor er portalen? Hvor er portalen? Jeg er på portalen. Heroppe. Så er vi ikke... Så er vi... Jeg har fundet portalen. Hvor er du henne? Den her... Jeg er herovre bag dig i sydlands. Den der er vej. Okay. Og så er det bare ned. Enten har vi misforstået noget. Det finder vi ud af, når vi går igennem den næste portal. Jeg kan ikke gå igennem den. Gå igennem den for pokker. Ej, og vi er tilbage ind i midten, så skal vi til at hoppe hele vejen derhen igen. Nå, så finder vi ikke lade mig at gå igennem. Gå tilbage, og så gå ind i den igen. Ja, nu kommer jeg endelig igennem, efter jeg har gået sådan gennem 100 gange. Åh, gud. Nå, ja. Nå. Kommer du, Ben? Ja. Jeg havde at flyve. Hvad står der i YouTube? Skær. Hvad står der i starten? YouTube eller noget? Skær. Det ved jeg så om ikke, Ben. Jeg kan ikke læse. Okay, hvem tjekker vi så ud? Jamen, Nu er der ikke sket så meget i Husums verden. Husums lille verden. Kommer du herhen, eller hvad? Husum er glad for natur. Husum kan godt lide at holde det naturligt. Hvor er du henne? Jeg står ved der, hvor vi stod lige før. Jamen, jeg er gået hen til de andre verdener. Jeg er også hen ved de andre verdener. Jeg står hen ved Sun. Jamen, der er ingen længere frem. Fortsæt. Soon? Er der noget derinde? Er det ikke bare sådan, coming soon? Det kan også være. Det kan også godt være en person. Det ved jeg ikke. Så kommer man ingen længere frem. Det ved jeg ikke. Lad os prøve. Vi har godt styr på det. Jeg kan se en kylling herfra. Vi er professionelle. Så. Professionelle reporter. Hvor er du henne, Ben? Hvor er du henne? Jeg står i midten af Gex og Benny. Det gør jeg... Nej, du gør sgu ikke. Det er også mig, gør. Nå, vi kan ikke se hinanden. Nej, jeg kommer til at slå spillere fra. Det kan godt være. Jeg er ikke så. Nu har jeg slået spillerne fra. Nå, der er godt styr på det. Vi er professionelle. Vi besøger nu Benny. Vi mødes derhen. Okay. Damn, det kører godt. Så er det Bennys tur. Jeg kan ikke se Ben. Vi mødes inden i Bennys hoved. Ja. Skal man bare gå igennem den store portal? Ja, bare gå igennem Bennys portal. Okay. Se dit hoved inden. Ja, jeg kan også fornemme dig. Vi er hoveder igen. Her ser vi jo... en heks. Mand. Også det. Vi er ude på en ø. Lad os fortsætte den til en anden ø. Ja. Det kan også bare være os, der har misforstået det hele. Jeg tror, vi har misforstået konceptet. Det kan godt være. Jeg tror lidt, vi har. Det skulle sådan... Det kunne sgu sådan egentlig godt være. Nu må du nævne det, Ben. Det kunne sgu da egentlig godt være. Jeg tror, vi har misforstået det her koncept vildt og voldsomt. Det... Jeg tror ikke, vi helt har forstået... Okay, tilbage til portalen. Vi går ind til Gex. Fordi hvis der ikke er bygget noget i Gex' hoved,
Så har vi misforstået konceptet. Ja. Altså, så er der altså været gået eller andet galt, tænker jeg. Hvorfor forlod du spillet? Jeg forlod ikke spillet. Ben Thor left the game. Jamen, jeg gik igennem portalen. Jeg forstår ikke det her. For at komme hen til Gex's hoved. Tror jeg. Ja, altså når man laver sådan noget her journalistik, så er det jo vigtigt, at man er godt forberedt. Vi har... Godt, Sophie. Det er vigtigt som journalist, at du undersøger dine kilder. Så du er sikker på, at når du så er ude og undersøger dine kilder, at dine kilder er korrekte. Hvilket jo, som I kan tydeligvis se, er tydeligvis, hvad vi har gjort. Ja. Er du klar til at gå ind i Gexes? Ja, lad mig da lige komme hen til Gexes hoved. Må jeg lige være fint? Er du langsom, eller hvad? Hold da op. Hvad er det for noget at sige til mig? Skal du front mig? Jeg må ærlig indrømme, at jeg troede, det var et helt andet koncept. Det kan også være, at jeg bare er langsom. Okay, jeg går nu igennem Gexes portal. Okay. Whoop. Er der sket noget herinde? Jeg kan se dine øjne. Okay, jeg faldt igennem. Ben, prøv hvis du står. Ben, prøv. Man kan flyve igennem. Ja, lige ned. Okay. Jeg tror, vi har misforstået konceptet, Sophie. Okay, tilbage. Retræte. Tydeligvis ikke forstået, hvad det er, det her det går ud på. Overhovedet ikke. Hvad med, Ben? Jeg kan ikke se dig. Jeg kan sgu ikke se dig. Jeg lukker ind og ud. Det ville være rigtig fedt, hvis jeg kunne lære at se dig igen. Kan det være, at du har slået mennesker fra, så du... Nej, jeg har lige slået dem til fra. Så vi... Ben, jeg kan ikke se nogen mennesker overhovedet. Jeg kan se en mand. Hvor ser du mennesker henne? Der står en lige i spawnet, der står der sådan The Old Zombie XD. Der er ikke nogen mennesker hos mig. Nå. Så det er jo bare... Og nu er der en gamer best Emil. Nu kan ikke gamer best Emil. Jeg føler mig totalt snydt her. Jeg tror, jeg er en helt anden verden. Jeg lige gjort alle synlige, altså usynlige, usynlige, jeg forstår ikke. Disconnect. Åben konto igen. Tror du nu, så er det... Jeg tror, jeg har fået AIDS. Ja. Det er fordi, det er Minecraft og det firkant. Ja. Jeg må ærlig indrømme, jeg er meget, meget forvirret. Nu kan jeg se et menneske. Så vi ikke... Jeg står ikke... Han hedder Mathias. What? Jeg ved det ikke. Okay, jeg prøver også lige at... Ja. Som vi sagde, så har vi virkelig godt styr på det. Vi har undersøgt vores kilder. Og vi har totalt styr på det. Er du sikker på, at du er inde på den rigtige server? Jeg er ret sikker på, at der kun findes et konto. Det er som om, er der flere lobbyer i det her? Er der? Nu når vi tydeligvis ikke... Jeg ser en masse personer nu, Ben. Jeg ser en mand. Jeg ser Klaver Højbjerg og Mathias. Jeg ser ham den tosset. Ikke okay, skal vi prøve at tage et minigame? Lad os prøve... Ja, lad os tage et hurtigt spil. Lad os gå det henad. Ja. Jeg fløj lige hen over porten. Vi har jo godt styr på det. Velkommen til Tivoli. Reporteren vil ikke vise sit ansigt i løbet af denne serie. af x antal grunde. Ja. Jamen, synes du ikke også, det er et meget flot pariserhjul? Jeg kan rigtig godt lide... Du kan godt se pariserhjulet, ikke? Jeg kan godt se. Jeg kan rigtig godt lide udseendesmæssigt, hvad det er, vi oplever. Fortsæt op igennem den der, det må jeg lære, ikke? Minispilsverdenen. Ja. Lad os gå derop. Ja, lad os prøve. Jeg synes, det her det går virkelig godt. Det kunne muligvis være, at man lige skulle... Vi kan også tage Gonzo Adventure. Nej. Okay, minispil. Jeg vil lige finde ud af, hvor fanden jeg er henne i verden, ikke? Okay, jeg er ved minispil nu. Når man lige bevæger mig det op. Man kan det var, hvad man lige skulle spørge Benny om, hvad det her er for noget. Man kan spille Gonzo Arena, Gemmeleje, Overlevelse, Spleef, Skywars. Jeg kan se, der er mennesker i Hide and Seek og Arena, så lad os tage Hide and Seek. Okay. Hvor er Hide and Seek? Gemmeleje, der var den. Sådan der. Så er vi her.
Så altså, skal jeg lige finde ud af den lige sådan der. Nu kan okay. jeg se dig. Det var fedt, det er fedt. Hej. Hej, Søren. Gemmelej. Okay. Ja. Skal vi klikke her? Så, tryk på 4'eren, tror jeg. Nå. Nå. Okay. Okay. Det... Okay, jeg røg ind i en af dem. Vent på mig. Jeg ved ikke, hvad det er for en, jeg røg ind i. Hvorfor røg du afsted uden mig? Jeg ved det ikke. Hvorfor kan jeg ikke... Nå, nu kom jeg ind. Hvad er jeg? Det ved jeg ikke. Hvad er du? Jeg tror, jeg er gamer. Jeg ved ikke, hvad vi er. Jeg er jæger. Jeg vil gerne være en gamer. Vil du gerne være gamer? Jeg tror, jeg er jæger. Jeg er jæger. Ja, jeg er gamer. Okay, jeg er jæger. Blok vælger. Så kan man vælge... Føl med mig. Hvad skal jeg vælge? Jeg lige påpeger, Ben. Vi er ikke blevet genkendt af nogen. Er det en god eller en dårlig ting? Ej. Så bliver jeg sluppet løs. Oh my god. Så skal jeg ud og nakke folk, ser det ud til. Jeg ser en ko løber ikke. Kom her. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gemme mig. Ah, jeg skal ikke gemme mig da. No. Ko, red mig. Jeg synes ikke, man kan være en ko, men det er en mand ud. Hey. Nu jagter jeg sådan en ko. Jeg ved ikke, hvad jeg er. Jeg dræbte Simon. Ha, det er det. Jeg har overhovedet ikke styr på, hvad jeg er. Så man kan være seriøs, Simon. det var bare sådan, Simon, virkelig. Simon, bare en ko. Simon. No. Så er det helt bare okay, det var, han var en ko. Ja, yeah, så... Han var en ko, Sofie. Nu er han så jæger sammen med mig. Jeg finder mig aldrig. Hvor er du henne, Ben? Jeg aner ikke, hvad jeg er. Jeg håber, jeg er det, jeg valgte. Jeg sørger mig ikke, hvad du er. Nej, jeg er ikke det, jeg valgte. Altså, står jeg der med et mærkeligt sted. Står et mærkeligt sted? Jeg står virkelig et mærkeligt sted. Er du i bevægelse, Ben? Nej. Det er det, som om det er. Det er spørgsmålet, er det udenfor dig? Oh my god! Jeg føler mig lettere forvirret af det her spil. Jeg føler mig lettere heldig. Jeg føler mig lettere heldig. Hvad tænker du, hvis man kunne være? Det er episk nok. Du stod legit lige og kiggede på mig lige før. Seriøst? Ej, mere eller mindre. Ej, jeg er ret sikker på, at du så er i bevægelse, ikke? Så du højst sandsynligt væk fra det sted. Ej. Føler mig... Oh my god. Du finder mig aldrig, Niklas. Nej, du gør, Niklas. Niklas finder heller aldrig mig. En lide tråd. Nå, så er det. Jeg en lide tråd. Finder du noget? Ikke en skid. Jeg ved ikke, hvad jeg leder efter. Du var lige kravlet op og alt muligt, eller alt muligt funny. Hvem vil lave den? Hvor er du? Jeg er en fucking stalker. Jeg stalker dig. Kan du se den? Måske. Det kan også være, at jeg sidder og gætter, Sophie. Hvor er du henne? Mæh! Jeg vidste! Fik jeg dig? Nej, hvor fanden blev du af? Du forsvandt, legit. Det skulle da ikke klart, mand. Jeg løb. Nej, det betyder jo, at du røg under jorden og var bare væk. Seriøst? Ja. Det var ikke fair. Er under jorden? Du røg under jorden, da jeg slog ud efter dig, så sådan lidt nok. Det er sådan, det er fedt. Jeg kan se din skygge. Det var ikke fair. Jeg vil ikke se dig, jeg kan bare se din skygge. Jeg synes, det er meget fedt. Der behøver jeg slet ikke være så bange for dig. Hvad er du bare følge efter mig, for jeg kan se dig? Jeg er sådan en spøgelse, der render og stalker dig. Ja, jeg kan ikke engang se din skygge mere.
Au, for helvede. Det var ikke i orden, at du er en skygge. Ja, jeg er jo sørg for pil. Kræften, kom her. Synes lige, du skal være sød. Dorte skygge. Så fint, du skal være sød. Hvorfor er du så hurtig? Hvad blev du nu af? Ah, jeg dør af det her. Jeg forstår det ikke, det her. Jeg dør legit. Jeg forstår ikke det her. Så det er meget sjovt. Jeg synes det her, det har ændret sig lidt. Rollerne har omfordelt sig. Ah, for helvede. Kom her. Oh my god. Hvad fanden? Jeg tabte. Godt klaret, Sophie. Ej, det er fandme ikke færdigt, når man ikke kan se dig. Ej. Ser din lorte skyld komme der. Ej. Ej. Nej, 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 nej. Rammer jeg dig overhovedet? Du rappede mig lidt. Jeg var sådan 4 liv tilbage. Og du skulle bare slå mig en gang eller sådan noget. Jeg gider fandme. Jeg gider fandme. Jeg fandme ikke være jæger igen næste gang. Nå, lad os tilføje en... lad os gå ind i toren. Ja. Nej, lad os gå ind i den der. Den der er fri. Nej, okay. Det måtte jeg ikke. Røg ud. Jeg blev smidt ud af serveren. Jeg ved ikke, hvad der sker der. For mig er det crashet hele serveren i. Damn. Skal vi ikke sige, at det var det så? Jo. Fed oplevelse. Så crap. Vi har styr på det. Vi ved, hvad vi laver. Vi vil rapportere tilbage en anden gang, hvor vi lige har snakket med Benny måske. Hvor vi er lidt mere styr på tingene. Ja, det kunne man også godt sige. Vi har altid styr på tingene. Vi var fuldt forberedt. Alt var planlagt, og ja. Og vi vidste lige præcis, hvad vi lavede. Men en ting, man kan sige, det er, at der er pisse smukt derinde. Ja. Vi kan godt lide det. Her er fedt. Mit Minecraft crashed er godt så. Det er super. Smid like, smid en kommentar, og... Ja! Yeah. Skriv hashtag grej for Sophie. Yes. God morgen, for sgu dag, og hej!